Ja, vi skal have installeret Maple på Mac, og allerførst der vil jeg vise jer, hvor installationsfilen den ligger henne. Vi skal ind på Support Centers portal, og den kan I blandt andet komme ind på via Paderup Gymnasiums hjemmeside, det vil sige gå ind på paderup-gym.dk. Herinde der går I ind under elev, og så går I ned under links. Hvis I så går lidt ned, så kan I se, at her som nummer 2, der ligger portal Support Center, hvor man blandt andet kan finde Maple. Og så kan I klikke her, eller I kan bare skrive portal.supportcenter.dk i adresselinjen. Så kommer jeg herind, og her skal jeg logge ind med mit PG-login. Det var ikke sådan. Sådan der. Ja, herinde der skal vi ind under tjenester, og så skal vi ned under det her, der hedder eksamensmateriale og software. Og når vi kommer herind, så kan vi se, at der ligger en hel masse materiale. Og vi skal lidt ned, lidt under midten, der ligger alle de her Maple-filer. Vi skal i første omgang have fat i en installer, og så bagefter, så det vil sige, skal I ikke lige logge ud af den her side, fordi bagefter der skal vi have fat i en upgrade heroppe. Men i første omgang en installer, og vi skal have fat i den selvfølgelig, hvor der står Mac ud for. Så derfor så klikker vi på download. Og det kan godt tage lidt tid, afhængig af hvor hurtigt ens internet er. Hvis I sidder derhjemme, så kan det være, det tager lidt lang tid. Hvis I sidder på skolen, så kan det være, det går lidt hurtigere, afhængig af hvor mange der er i gang med at hente den her Maple-fil ned. Jeg pauser lige indtil vi har fået hentet filen. Ja, så har vi fået hentet installationsfilen ned, og den ligger her. Og her dobbeltklikker jeg på den. Og så klikker jeg på den her fil, der hedder Mac Installer. Og det er OK. Og så skal vi lige bruge vores adgangskode. Og så skulle Maple gerne gå i gang med at installere. Ja. Næste. Og vi vil gerne acceptere aftalen. Og det er okay, at den ligger i den der mappe. Og her der skal I bare beholde den her single user license. Så spørger Maple, om den regelmæssigt skal lede efter opdateringer, og om den skal kigge efter, om der er opdateringer nu, og det er okay. Det gør den så. Og der var ikke lige nogen opdateringer lige nu. Ja, og vi går videre. Og så installerer vi Maple. Ja, så er vi færdige med at installere Maple, men vi skal lige have aktiveret Maple med en aktiveringskode, så derfor lader vi lige det her flueben stå og trykker på Finish. Godt, så beder Maple os om den her aktiveringskode, og den skal vi ind og have fundet inde på Lecture. Så jeg går ind på Lecture og får logget ind. Og koden til Maple, den ligger hernede under koder til aktivering af programmer, og der tager I fat i hele koden uden mellemrum. Og så skal vi have den kopieret, og der gør vi ved Command C. Og så går vi ind i denne her, og trykker Command V for at få den ind. Det her med, om I skal aktivere bag en proxy server, der skal vi bare beholde den her ved nej. Og så siger vi næste. Så skal vi have udfyldt her, og det vigtige det er, at I får udfyldt dem med rød. De andre dem behøver I ikke at udfylde. Så jeg får lige skrevet mit navn her, og min e-mailadresse. Ja. Og jeg bor i Danmark. Og så skal I lige sørge for at få fjernet de flueben, der er hernede, fordi ellers så begynder Maple at sende jer en hel masse nyhedsbreve, og det er der ikke nogen grund til. Sådan der. Næste. Så har vi fået aktiveret Maple, og vi har installeret programmet. Og vi kan jo lige tjekke, at det virker.
Og her bliver vi spurgt om, fordi vi har haft en tidligere version installeret, om vi vil beholde vores indstillinger, og det vil vi gerne. Det bliver kun spurgt om, hvis I har haft Maple installeret før. Ja, og det ser ud til at virke. Godt. Så skal vi lige have installeret den her upgrade. Så vi går tilbage på den her portalside, og så går I op og finder upgraden, der hører til Mac, og den får I lige downloadet. Den tager ikke helt så lang tid, det er ikke så stor en fil, så den ligger der allerede. Så den går jeg ind, og den klikker jeg på. Og vores adgangskode. Og vi accepterer aftalen. Og trykker næste, og så får vi installeret. Og det var det, så er den færdig med det. Godt. Vi kan lukke den der, og lukke den der, og så kan vi lige finde Maple igen her. Programmer og Maple 2017. Åbner vi lige og ser, om det virker. Ja, og her der kan vi se, at hernede der har vi fået de her hjælp til gym og noget A-niveau og noget B-niveau ind, og det er blandt andet det, vi har fået lagt ind via den her upgrade. Så det fungerer, og nu har vi fået installeret Maple.